Jamen, der er 2 grunde, kan man sige. Der er sådan en indholdsgrund, og så er der sådan et mere metodisk grund til, der er brug for sådan nogen som os. Indholdsmæssigt så er der jo en del organisationer, der arbejder med EU, men mange af dem har et politisk fokus. Et ja til EU, for eksempel i Europabevægelsen. Og der er der brug for, at der også er nogle andre kræfter, der går ud og stiller kritiske spørgsmål, men så også prøver at finde nuancerede svar. Og også svar, der ikke nødvendigvis passer med det, magthaverne mener. Så på den måde, så mener vi, der er indholdsmæssigt behov for sådan nogen som DEO. Og så synes vi også, det er vigtigt, at vi ikke har en ja-nej-debat i forhold til EU, men vi prøver at få skabt en offentlighed omkring europæisk politik. Og det kræver altså, at man går ind i nogle mere konkrete debatter om bankregulering, om miljøspørgsmål, om klimapolitik og flygtninge og alt muligt andet. Så det ser vi som vores bidrag sådan på indholdssiden. I forhold til måden at gå til det på, så har vi jo nok hørt alle sammen om et skel mellem en elite og en politisk elite og befolkningen og manglende tillid efterhånden, eller faldende tillid til politikerne. Og der synes vi, det er rigtig vigtigt at lave, man kan sige, klassisk folkeoplysning, hvor folk mødes ansigt til ansigt, og hvor man ikke har en politiker nogle få minutter med nogle one-liners på tv, men man har en debat på måske 1,5 time, hvor man kan komme i dybden med, hvad politikerne egentlig tænker. Og det samme gælder sådan set vores eksperter, som måske også nogle gange har svært ved at forklare folk, hvordan europæisk politik og EU hænger sammen. Når man står over for hinanden ansigt til ansigt og forklarer og spørger, så bliver både politikere og eksperter og dem, der sidder i salen, klogere. Og det ser vi som sådan et særkende ved vores måde at arbejde på, at det skal være folkeligt, og folk skal kunne komme ind fra gaden og forstå, hvad der foregår, og politikere og eksperter skal klædes bedre på til at forstå befolkningen. Vi har mange forskellige samarbejdspartnere. Meget ofte så laver vi jo et tema, vi sætter i fokus, fordi vi tænker, europæisk politik, det kan være abstrakt, men klimapolitik, det kan blive mere konkret for folk. Hvis vi laver noget om klima, så vil vi typisk snakke med nogle af de klimaorganisationer, der har ekspertise på området, og have dem som samarbejdspartnere. Andre gange for nylig har vi lavet en bog om arbejdsmarkedet, hvor vi havde 3F, altså fagforeningen, og så også arbejdsgiverforeningen med som partnere. Og på samme måde så prøver vi at opdyrke nogle partnerskaber på alle de områder, vi arbejder. Og ellers så har vi mange samarbejder med andre organisationer i folkeoplysningen, og vi er i DFS, som er sådan en sammenslutning for folkeoplysende organisationer. Og der samarbejder vi med sådan noget som folkeuniversiteterne, med LOF og AUF, altså de store klassiske oplysningsforbund, og egentlig alle mulige andre, der gerne vil sådan en nuanceret offentlig debat. Vi har også samarbejder med partierne, men det er meget på at invitere dem til debatter, men også at besøge EU-politikerne i Bruxelles, hvor vi tager på bustur ned og har en session med dem dernede og hører om deres arbejde. Så vores samarbejde med dem er sådan begrænset, kan man sige, til at vi gerne vil inddrage dem, men ikke de er med til at definere, hvad vi skal lave, eller sådan beslutte, hvad indholdet af vores arbejde skal være. Ja, altså vi plejer at sige, at vi er politisk uafhængige, fordi vi laver jo et stykke arbejde på et politisk område, så at sige, at vi er politisk neutrale, det vil være forkert. Vi stiller nogle spørgsmål, der godt kan have politisk farve, men forhåbentlig så er den samlede palet af de spørgsmål, den er så bred, så det bliver folkeoplysende om alle mulige udfordringer og problemer. Vi har et grundtilskud fra det, der hedder Europanævnet, som giver støtte til oplysning og debat om EU. Og det er sådan cirka 1 million, som går til kernen i vores debatprogram, en 25-30 møder. Men vi har også, vi søger penge alle mulige steder i Undervisningsministeriet til vores undervisningsmaterialer. Vi har også noget støtte fra nogle EU-puljer til efteruddannelse af lærere i Danmark. Og så har vi en hel del aktiviteter, hvor folk betaler for at deltage. Først og fremmest vores studierejser, som er sådan en slags, man kan sige, pakkerejser, men så handler de bare om politik, om samfund, om EU-forhold. Det betaler folk for at tage med på, og det giver så nogle lønmidler til folk, der kan sidde hos os og arbejde. Så samlet set har vi
en omsætning på en 5-6 millioner om året, hvor altså en stor del af tilskud fra forskellige puljer. Jamen, vi har tit sådan en debat om vi arbejder for demokrati i Europa, hvor vi plejer at lande på at sige, jamen det vigtigste er egentlig, at vi arbejder med at skabe det. Så det vi gerne vil, det er at skabe en europæisk offentlighed, og der kan man sige, det er svært for os at løfte EU-debatten i Tyskland, så vi starter med en dansk offentlighed omkring europæiske forhold. Vi har også de her studierejser, hvor vi snakker med mennesker i andre lande og internationale samarbejder, men først og fremmest prøver vi at skabe et demokrati ved simpelthen at sørge for, at der er nogle steder, hvor folk kan deltage, der er nogle steder, hvor de kan møde magthaverne, politikerne og få noget indflydelse. Og det mener vi egentlig er kernen i demokratiet, at borgerne føler, de kan opnå indflydelse, de kan blande sig i debatterne. Så vores formål det er at skabe demokrati i Europa, men vi prøver simpelthen at omsætte det til praksis og sige, hvordan gør vi det konkret? Hvilke debatmøder skal vi arrangere? Hvilke udgivelser kan vi lave, der gør folk klogere på, hvad der foregår? Og så herop til valget, jamen altså, der ser vi det som vores fornemste pligt at sørge for, at alle EU-kandidaterne fra alle partier kommer ud så mange steder som muligt og taler direkte med vælgere og andre interesserede. Jamen, jeg har været gymnasielærer, før jeg blev ansat i DEU for 10 år siden. Og der oplevede jeg selv, hvor besværligt det kan være at undervise i EU-stoffet. Og det er både fordi, det kan være lidt kompliceret og lidt længere fra elevernes virkelighed end andet politisk stof. Men det er også fordi, der sker så meget på europæisk plan, så undervisningsmaterialerne bliver hurtigt forældet. Så derfor gik vi i gang for næsten 10 år siden med at lave nogle aktuelle materialer om store temaer. Lidt ligesom vi gør med vores debatmøder, så bare omsætte det til undervisningsmaterialer. Og så laver vi ud over materialerne sådan på skrift og på hjemmeside, så laver vi videoer med eksperter eller med unge i andre lande. Vi laver rollespil, så skolerne kan få aktiveret eleverne, i stedet for kun at fortælle dem om EU-institutioner. Og så laver vi en masse efteruddannelse for lærerne, både i form af konferencer og kurser, og også i forhold til at lave nogle materialer til dem om. Senest har vi lavet noget om europæisk dannelse. Hvordan arbejder man med det i undervisningen? Ja, der er en lang række udfordringer med demokrati. Det kan man nok ikke komme udenom. Nogle af dem, der får mest opmærksomhed nu, det er jo nogle af de lande i EU-samarbejdet, som ikke lever op til de demokratiske værdier, og egentlig også de standarder, der ligger i EU's grundlov, i traktaterne. Og det har vi nok alle sammen hørt om Ungarn og Polen, der har strammet medielovgivning, eller taget politisk kontrol med domstolene, eller andre ting, som altså er centrale i et demokrati. Så der er nogle udfordringer i medlemslandene, som gør, at vi, når vi er i EU, så har vi også en form for ansvar og interesse i, hvad situationen er i Polen eller i Ungarn. Men der er også nogle udfordringer på europæisk plan. Et demokrati er jo aldrig noget færdigt. Det er altid noget, der skal praktiseres og ændres og udbygges. Og der er nogle demokratiske udfordringer i den måde, EU er skruet sammen på. Man kan sige, en af dem er, at der ikke er en rigtig europæisk offentlighed, der kan følge med i, hvad der foregår i EU. Vi kender ikke sådan lige partilederne. Hvis jeg siger Manfred Weber, så er der ikke særlig mange, der siger, ham. Men han er så formand for den største partigruppe i Europaparlamentet, og kan måske blive vores formand for kommissionen, der er sådan en slags regering for EU. Men hvis vi siger Lars Løkke eller Mette Frederiksen, så har alle danskere en god fornemmelse af, hvem det er. Så der er lidt længere til Bruxelles, og det kræver noget mere åbenhed om EU-institutionerne, åbenhed om beslutningsgangen, og noget mere journalistisk opmærksomhed simpelthen. Og det er en demokratisk udfordring. Og så derudover kan der være fra dansk side at se nogle ting i EU-systemet, der er udemokratiske. For eksempel er vores kommissærer, som er sådan en slags ministre i EU, at de ikke er valgt af folket, eller at parlamentet ikke kan stille lovforslag selv. Det skal være kommissionen. Det er sådan nogle ting, der ikke ligner det system, vi har i Danmark, hvor vi plejer at sige, at der ikke er nogen over eller ved siden af Folketinget. Og det giver en masse debat om, at der kan være et demokratisk underskud. Altså man kan jo sige, at på mange måder ligner demokratiet i EU det, vi kender fra en stat, eller en føderation, kalder man det også, når der er flere delstater. Og tanken er, at man har en fælles regering, den kalder vi kommissionen på EU-plan, som kan stille lovforslag, og som har ministre med ministerier, et klimaministerium og et energiministerium osv. Og de stiller så lovforslag, og for at de kan blive vedtaget, så skal der være en demokratisk blåstempling. Og den ene kommer fra ministerrådet, hvor medlemslandenes ministre sidder og stemmer om lovforslagene, og den anden blåstempling kommer fra Europaparlamentet,
hvor borgerne stemmer direkte på repræsentanter, der skal sidde der. Og det minder meget om det system, man kender fra England med et overhus og et underhus, eller fra andre føderationer som Tyskland eller USA. Så det er egentlig ikke så fremmedartet, men der kan alligevel godt være sådan en lille smule uforståenhed, især fra danskers side, om at der også er sådan et ministerråd ved siden af parlamentet. Det virker måske det er fremmedartet. Det kan være svært at forstå de her to enheder. Det kan være svært at forstå, men det kan måske også være svært at gennemskue. Hvem har så magten, og hvornår træffer de beslutningerne? Nogle af forhandlingerne om ny lovgivning foregår for lukkede døre mellem kommissionen og ministerrådet og parlamentet. Og der kan vi slet ikke se, hvad der bliver sagt, og hvem der gør hvad. Og det giver jo sådan en lukkethed, der gør det svært for offentligheden at følge med. Der er nogle målsætninger for medlemslandene, og så er der nogle målsætninger for EU-samarbejdet. Og grundlæggende, så er det, der står i grundloven her, i traktaterne, der står, at EU er et demokratisk samarbejde. Og derfor så er målsætningerne også at skabe åbenhed, og det kan være om, hvor beslutningerne bliver taget, og af hvem. Åbenhed om, hvem der laver lobbyisme, altså prøver at påvirke lovgivningen, og åbenhed i det hele taget om, hvad er det, der bliver besluttet. Det er nok den centrale forudsætning for, at man kan få et velfungerende demokrati i EU. Og man kan sige, at der er på nogle måder der er større åbenhed i EU-systemet, end vi kender det fra Danmark. Der er nogle bedre muligheder for aktindsigt. Men på andre måder kan man sige, at det er rigtig svært for danske medier og dansk offentlighed at følge med. Det kan gøres meget bedre. Ja, for eksempel. Hvordan kan vi gøre det bedre? Jamen, en af måderne vil være for eksempel at få åbnet for, hvad ministerrådet sidder og snakker om. Når vores regering sender en repræsentant ned og forhandler med de andre regeringer, så er det meget lukket, hvilke lande, der støtter hvilke forslag. Hvis det kunne blive mere åbent, så kunne vi sige, at vi har stemt på en dansk regering, der arbejder imod en skat på Facebook, for eksempel. Det har den gjort. Eller måske imod skærpede klimakrav. Så kan man se, hvilke lande er det, der trækker i hvilken retning. Det vil styrke demokratiet væsentligt. Ja. Og et andet område, det vil være åbenhed omkring lobbyister, altså erhvervsorganisationer, men også Greenpeace eller Økologisk Råd, når de prøver at påvirke lovgivning, så kunne det være rart at have et register over, hvem er det, der arbejder med lovgivning, og hvordan får de møder med lovgiverne, og hvad kan de få af indflydelse. Samarbejdet er lidt startet med, at man skulle have noget, der var hævet over nationalstaterne og væk fra folket, så man kunne træffe nogle gode, rationelle beslutninger, uden alle de der farlige mennesker, der havde stemt på Hitler og på Mussolini og alt muligt under 2. verdenskrig. Men efterhånden som EU har fået indflydelse på ikke bare kul og stål, som det var i starten, men på finanspolitik og klima og alle mulige ting, der fylder i folks hverdag, så er det selvfølgelig også helt nødvendigt, at vi får noget mere demokratisk legitimitet, altså nogle mere åbne beslutninger. Jo, det betyder egentlig, at hvis et politisk system er legitimt, så har det opbakning fra dem, det omfatter. Så man kan sige, at det er sådan borgernes blåstempling af det, der foregår i EU. Og legitimitet kan komme fra to kilder. Man kan enten synes, beslutninger er legitime, altså godkendt dem som borger, vil man simpelthen synes, de er gode beslutninger. Og det kan være, at man på nogle områder kan træffe beslutninger, der er gode for alle. Og det har EU-systemet kunne gøre i mange år, træffe beslutninger, folk enten var glade for, eller måske tilpas ligeglade med til, at det ikke gjorde noget. Men der, hvor vi står i dag med EU, så bliver der truffet nogle beslutninger, som både har vindere og tabere. Ja. Hvis man vil redde grækerne i eurokrisen, som stadig er her, så vil det gå ud over tyskerne eller andre rige lande i EU-samarbejdet. Hvis man omvendt ikke redder grækerne, jamen, så går det ud over grækerne. Man kan ikke træffe beslutninger, uden der er vindere eller tabere. Og så skal man altså have den anden slags legitimitet, den demokratiske legitimitet med. Og det betyder ganske simpelt, at folk har indflydelse på beslutningerne. Jeg plejer at bruge sådan et eksempel med mine børn. Hvis jeg tvinger dem til at tage med i skoven, så kan det godt gå, hvis det bliver solskinsvejr, og de får en is. Hvis det bliver regnvejr, så har jeg et kæmpe problem. Det ville se lidt bedre ud, hvis jeg havde spurgt dem om morgenen, skal vi tage i skoven, og de havde sagt, yes, det gør vi, så kunne vi lidt bedre leve med regnvejret, og vi vil have et fælles ansvar for beslutningen. Men der tror jeg altså, at vi står med EU med en skovtur i regnvejr, hvor folk ikke rigtig føler, at de er blevet spurgt, og ikke rigtig har fået indflydelse på, hvordan eurosamarbejdet skulle skrues sammen, eller hvilken holdning EU skulle, eller løsning EU skal finde på flygtningespørgsmål, eller andre ting. Og det er man nødt til at blive meget bedre til, at sikre, at befolkningen, vælgerne, borgerne, føler sig hørt og inddraget. Ellers så kan de ikke tage medansvar for beslutningerne. Og det starter vel med øget information? Det starter med, at folk ved, hvad det handler om, men det starter også med at åbne for, at de kan få indflydelse.
Fordi hvis folk kan se, ved at engagere mig, så kan jeg faktisk rykke noget. Så gider de godt. Det er lidt ligesom, hvis der er generalforsamling i andelsforeningen, og man møder op og slet ikke kan få lov at sige noget, eller blande sig i debatten, eller stemme, så bliver man ikke ved med at komme til den slags møder. Og sådan er det også med andre politiske systemer. Hvis borgernes engagement afføder noget indflydelse, så vil de også være mere tilbøjelige til at fortsætte med at engagere sig. Det er selvfølgelig vigtigt at bruge sin stemme, for det er jo en af kanalerne til indflydelse. Men jeg kan se, når vi er ude på debatmøder, hvor vi har politikere ude og snakke med almindelige mennesker, der får man kæmpe indflydelse. Man har god tid i møde med politikere, som man jo overdrager magten til at træffe beslutninger. Og der kan man altså få dem presset til, eller overtale til at tage nogle sager op, eller ændre holdning til nogle store spørgsmål. Man kan meget nemt få indflydelse på EU-beslutninger, hvis man engagerer sig i en lille ting. Hvis man lige synes, at en særlig paragraf om copyright, der kan skade det frie internet, er vigtig, så er det muligt at mobilisere sig på tværs af grænserne, eller bare som privatpersoner, og få indflydelse på den lille specifikke ting. Men det er meget svært at få indflydelse på, hvad man kan sige, sådan den store politiske linje i EU. Og der er det jo rigtigt, der er vi hver især en ud af næsten 500 millioner borgere. Og det er klart, så drukner vi lidt i mængden. Der sker ikke så store ændringer i, hvad befolkningen ved om EU, og det er der heller ikke som sådan gjort siden sidste valg. Men man kan sige, hvis man kigger på, hvor meget danskerne ved i forhold til andre europæere i andre lande, så er danskerne nogle af de bedst informerede om europæisk politik. Jeg synes slet ikke, det er godt nok. Jeg synes, man kan gøre meget mere. Det er jo klart, det er også derfor, jeg laver det, jeg gør. Men man kan jo også spørge lidt på en anden måde. Vil danskerne kunne svare på de samme spørgsmål om det danske demokrati? Eller tager vi bare for givet, at folk ligesom er med og har en cirka fornemmelse af, hvad Folketinget laver, og udvalgene, og hvilken magt regeringen har? Altså en af grundene til, at vi laver undervisningsmaterialer, det er jo for at få ind i undervisningen, også gerne i folkeskolen, helt basale ting om EU-systemet, så man har noget at bygge videre på, når man bliver ældre og skal ud og deltage i den offentlige debat. Så vi prøver, og jeg ved, der er mange andre, der prøver. Men vi kan ikke se noget, der sådan lige rykker sig lynhurtigt med folks vidensniveau. Det har hjulpet, kan man sige, bizarrt nok måske med finanskrisen, der ramte for næsten 10 år siden. Der rykkede EU meget tættere på spørgsmål om udenlandsk arbejdskraft, om arbejdsløshed, om alle mulige ting, der er tætte på borgernes hverdag. Og der synes jeg har kunnet se gennem de sidste 10 år en stadig stigende interesse for EU-spørgsmål. Helt sikkert. Lige så snart der er nogle store sager, der kommer op, også i medierne, som er nemme, kan man sige, at følge med i, så skærper det interessen. Ja, helt bestemt. Men også grundlaget for, hvorfor nogen så for 3 år siden valgte at stemme nej, men måske har stemningen drejet sig lidt i dag. Vi ved det ikke præcis. Det ved vi ikke præcis. Men det altså, vi kan jo se overraskende nok i Storbritannien, eller i de forenede kongeriger, er det jo egentlig. Der er godt nok sket et skred fra et lille flertal, der stemte for at forlade EU, til at der nu er et lille flertal for at blive i EU. Men det er nogle ganske få procent, der har rykket sig. Det er ikke en stor folkevandring fra nejet til jaet til Europa. Så det er stadig sådan næsten en 50-50 holdning til samarbejdet. Det er mere debatten i medierne, der er stor. Jeg tror, at britterne er blevet meget klogere på, hvad EU er for noget efter Brexit. Det tror jeg faktisk også danskerne er. Altså ved valget i 14, der var der mange økonomiske spørgsmål, som var med i EU-valgkampen. Hvis man ser på, hvad vælgerne siger, de interesserer sig for nu i Danmark, så ligger klimaet som det allerhøjeste. Ja. Og så begynder der at melde sig spørgsmål om sikkerhedspolitik og flygtninge og andre spørgsmål. Men grundet, at der har været mange immigranter, at den blev mere udemokratisk hos borgerne i EU, fordi man føler sig presset, eller? Man kan sige, at ikke kun migranter, men måske hele det, man kunne kalde globalisering. Altså den fri bevægelighed for personer og flere flygtninge, og måske endnu flere flygtninge i fremtiden, når klimaforandringerne skaber problemer i udviklingslandene. Men jo sådan set også det med den vandrende arbejdskraft, altså folk fra andre lande, der kommer og søger arbejde. Og sådan set også det, vi har hørt om skattely, at pengene de frit kan flyde over grænserne, og det betyder også, at store firmaer kan slippe for skat. Alle de spørgsmål, de er begyndt at optage europæerne meget mere. Og jeg tror godt, man kan sige, at der i hvert fald nogle lande er der jo sådan meget national fokus, og så sige, vi føler ikke, vi kan få indflydelse på EU-plan, vi føler ikke, vi kan få indflydelse i verden, men lad os prøve at få indflydelse, også her i Ungarn, på om vi skal tage imod flygtninge, eller også her i Storbritannien, om vi vil have arbejdskraft fra Polen i vores land. Og den debat har vi også haft i Danmark i
snart ganske mange år, altså 20 år, ikke, har vi haft flygtningedebatten. Og den er ikke gået væk. Nej. Jeg tror, det er jo helt oplagt, at mennesker interesserer sig for, hvem kan bo i mit land, og af hvilke grunde. Hvem bestemmer her? Hvad er det for en hverdag, og hvilke kulturer ser jeg i min hverdag? Det optager mange mennesker. Men jeg vil ikke sige, at flygtningen er det, der dominerer, når folk er til valgdebatter. Der er i langt højere grad klima. Og også nogle økonomiske spørgsmål. Det er jo lidt svært. Man kan sige, at EU har en enorm magt, når nye lande skal optages i samarbejdet. Så stiller man nogle meget håndfaste krav til demokrati og retsstat og alt muligt andet. Og det har de jo gjort, alle de her lande, men når de først er med, så er de fuldgyldige medlemmer af klubben. Man har nogle muligheder. I traktaten er der sådan en artikel 7, der siger, at hvis alle de andre lande synes, at et land snyder på vægten, så kan man fratage dem stemmeretten. Men det kræver, at alle de andre er enige. Og lige nu har vi Polen, som hvis der kører en benhård sag mod dem, så nedlægger Ungarn veto og siger, at vi skal ikke straffe dem, og omvendt. Så den mulighed er svær at se, at den bliver taget i brug. Men man kan godt lave politisk pression, og man kan godt lave økonomiske sanktioner. Og vi har faktisk set, man kan sige, tilløb til begge dele. Ungarn har haft nogle meget sådan voldsomme indskrænkelser af de demokratiske rettigheder. Og det parti, der sidder i regeringen, det der hedder Fidesz, Viktor Orbáns parti, de sidder også i den store konservative partigruppe i EU-parlamentet sammen med Angela Merkel og andre, velansete konservative. Og det har de fået lov til, selvom de har lavet alle de her unåder. Og nu er der altså set ud til, at der måske er noget vilje til et opgør med det at sige, du kan ikke sidde her og indskrænke demokratiet i dit land, og så samtidig være med i vores klub. Så det er sådan en politisk pression. Der har også været snak om, at når der skal uddeles nye penge fra EU, støttemidler til udvikling af landbruget, eller forskning, eller infrastruktur, så vil man ikke give det til de lande, som ikke lever op til EU's grundlæggende værdier. Og det ser der ud til faktisk godt at kunne blive en form for økonomisk sanktion over for lande som Polen og Ungarn. Ja, og den er jo pænt stor. I Ungarns tilfælde, så er det faktisk 8% af deres samlede bruttonationalprodukt, der kommer fra EU-tilskud. Så det er jo altså en voldsom ting at ramme den på, hvis man ender med at gøre det. Jeg synes helt klart, at demokrati kommer til at fylde noget. Alene de her debatter om Polen og Ungarn, det åbner jo op for en debat om, hvad er det egentlig, vi synes, et demokrati er og skal være. Så det tror jeg sådan set, vi får en fin dækning af. Og det er også noget af det, som mange af de højreorienterede bevægelser, der ser ud til at få et godt valg, de har på deres agenda. Det er mere national selvbestemmelse. Det er det, der er demokratisk. Og det bliver jo så mødt af et modargument fra sådan nogen som Emmanuel Macron, præsidenten i Frankrig, der siger, nej, demokrati er, at der er plads til os alle sammen, og der er også plads til EU. Så den debat er med. Menneskerettigheder. Det tror jeg er desværre lidt. Jeg så gerne, der var noget mere debat om, hvordan vi kan beskytte menneskerettighederne, fordi jeg ser det som en forudsætning for et velfungerende demokrati, at folk har deres grundlæggende rettigheder på plads. Men jeg synes ikke, der er lagt op til enormt meget debat af det. Der er noget debat om, EU lever op til sine egne standarder for menneskerettigheder, når vi beder Tyrkiet om at tilbageholde flygtninge, så de ikke kommer til Europa, eller når Ungarn og Polen strammer deres lovgivning om medier og forsamlingsfrihed og ytringsfrihed. Jeg så gerne, der kom mere debat om det, selvfølgelig.